Hej venner, velkommen til. Som så mange andre butikker, så må vi holde lukket fra den 25. og fremad. Heldigvis er vores webshop stadig åben og arbejder drønhårdt på at ekspedere de ordrer, der er bestilt. Og helt ekstraordinært tilbyder vi fra den 25. og en periode fremad click & collect mulighed gennem webshoppen. Det vil sige, at du kan bestille en vare og hente den forholdsvis kort tid efter i butikken, når man får besked om det. Det foregår ved, at man ankommer til butikken. Selvfølgelig med mundbind eller visir på. Sprit af. Og så trykker du ellers bare på knappen her, og så ser vi, hvad der sker. Hvad er det her? Har du ordre nummer til mig? Skal du tro. Perfekt. Jeg tager lige om lidt. Sådan der her. Perfekt. Tak. God dag. Så nemt er det. Klik og kollega på cykeleksperten.dk. Vi glæder os til at se jer. Hej hej.